Hej, velkommen til. Det er Rune og Joachim, der snakker. Vi har valgt en artikel fra Kristi Dagblad fra den 15. november 2012, og den er skrevet af chefredaktøren Erik Bjerg. Ja, det er nemlig lederen, så derfor er det chefredaktøren. Ja. Hvad handler den om, Joachim? Der skriver, den handler om... Kan du give et kort resumé? Jeg kan sagtens give dig et kort resumé. I Ikast Kommune, der er der blevet lavet et projekt, der hedder Mental Fri Kommune, som dækker noget kunstprojekt og noget forskelligt. Og som en del af det projekt, så er der blevet afsat 100.000 til et kunstprojekt, som skal vises eller opstilles på museet Hart. Og nogle af de penge har 3 klaverjante kunstnere valgt at bruge beløbet af til at nedsætte sig selv som såkaldt spirituelt råd, hvor de skal rådgive politikerne eller byrådsmedlemmerne. Man ved endnu ikke, hvad de penge er brugt til, da den her leder blev skrevet, og det kommer først ved en senere evaluering. Og den her leder kritiserer så, at man har brugt penge til det, og ser det som et tegn på kristendom sidestilles med clairvoyance og hvad han kalder ufodyrkelse. Ja. Hvordan er lederen opbygget? Jamen, den er bygget op med, først så laver han en kort introduktion til emnet. Ja. Og hvordan gør han det? ikke hvordan. Ja, han bygger op, han fortæller, det her det er en sag, som der ikke er særlig mange, der kender, så derfor så introducerer han kort, hvad er det, jeg vil, hvad er det for en sag og den snak. Okay. Så kommer han med et argument, en påstand, sådan, altså at det er på vej mod religionslighed og kritiserer det, og det argument kommer vi ind på senere. Og til sidst så runder han det lige af, og kommer ligesom med sådan lidt en generalisering. Ja. Hvad med retorikken? Kan du fortælle mig om det? Jamen altså generelt så kritiserer han jo det her. Så derfor er han også meget negativ i sit sprog. Vi har fundet et par eksempler på det her. Han snakker om, hvis der skal være flere religioner, eller clairvoyance, skal han mere opholdt plads i samfundet, så bliver det til religiøs skedemarked. Han snakker om, at clairvoyance, det nævner han i forbindelse med ufodyrkelse. Han sidestiller clairvoyance og skaber ufodyrkelse som en negativ association. Altså ufodyrkelse virker lidt som om, at du er halvfanatisk og ikke rigtig kan tænke, fordi UFO'er er noget uvidenskabeligt opfundet pjat. Sådan fremlægger han det. Og det er altså en negativ association. Okay. På samme måde så anvender han ord som trist og svigt og trist fremtidsscenarie og sådan noget. Ja. Har Erik Bjerg, har han argumenterne i orden? Jamen altså, generelt så bruger han egentlig meget patos i den her retorik, og det er også, altså det er patos lavet argumenter. Han siger sådan noget, at det er et stormløb mod kristendommen, og religionslighed fører til et religiøst gedemarked. Han siger, så har der også skriver han også, at i visse kredse opfattes det allerede som chauvinistisk at mene, at visse former for tro er bedre end andre. Altså igen, at det er meget negativt patos lavet sprog. Selve argumentet, det ved jeg ikke, om du kan komme lidt nærmere ind på. Hvad er hans påstand? Hvad hans påstand er? Ja. Ja, han spørger simpelthen verden her. Og verden han svarer, at Erik han siger, at hans påstand er, at religionslighed er lige med et religiøst skedemarked, som Joachim sagde senere. Så han har faktisk ikke rigtig noget. Ja, det er hans påstand. Men hvad er så hans begrundelse for det her? Han har ingen begrundelse for det. Det er på en måde, det er en kristen fundamentalistisk grundholdning. Altså at kristendom simpelthen er bedre end ufodyrkelse. Mm. Ja, og det kan man nemlig se på den måde, altså som artiklen er opbygget. Han bruger ikke noget konkret argument til at nå den post. Han siger bare, hans rygdækning, det er det her eksempel med Ikast, så man kan sige, se bare hvordan det er gået i Ikast. Og det er hans rygdækning. Men han siger egentlig bare, at hvis man fortsætter det her stormløb mod kristendommen, så får en religiøs gedemarked, og det er eksemplificeret ved Ikast-eksemplet. Og så kan man jo mene som ved, men han har den grundlæggende påstand, som hedder, at det Ikast er et eksempel på religiøs gedemarked,
Og det er stormløbet mod kristendom, der har medført det, og det vil bare fortsætte. Og han går ikke ind og siger, hvad det er for nogle mekanismer, at det åbner op for de grupper af samfundet, og så folk ikke kan tænke til, eller undgå det til, eller hvordan det nu er. Men der er så også det forbehold, at hvis man ikke stopper stormløbet med kristendom, fordi så kan man netop undgå det. Det er også derfor, han skriver den her leder, fordi han mener, at det er et eksempel, der er skidt. Ja. Undskyld! Nej, det er det sidste. Hvor lægger studienummer kort det ud? Overordnet, det her argument, det er sådan helt overordnet konkret, der siger han altså, at religionslighed fører til religiøs skedemarked, hvor clairvoyance og lignende blander sig med religioner som kristendom. Men så generaliserende, hvis man tager det som et mere generaliserende argument, hvad mener han så? Ja. Undskyld hvad? Hvis du tager det som mere generaliserende, hvad er det så han siger? Ja, hvad han siger? Ja. Jamen, generaliserende siger han, at kristendommen er en anden tro. Ja. At man... Jeg får lige en melding her. Breaking news. En af mine nyhedsreporter fortæller mig, at der er fundet en kur mod racisme. Verden er reddet. Ja. Nå, tilbage til emnet. Generaliserende, hvad siger han så? Generaliserende siger han, at kristendommen ikke kan sidestilles med andre former for tro, ufordyrkelse, som han bruger. Fordi at overtro andre tror er fordummende, og det er kristendommen. Nej, men det er sådan den grundforestilling, han har. Ja. Generaliserende. At altså, de ikke har samme værdi. Ja. Så det baserer, det mener, altså den grundholdning, der gør, at han har det altså at han bruger de argumenter, han tænker sådan, det er jo fordi, han ser kristendommen som den rigtige religion, og især clairvoyance og lignende overtro, mener han er forkert og fordummende. Altså, som eksempel med IKAST, at det er skidt, hvis det får indflydelse. Ja. Målgruppen, som Kristeligt Dagblad har, er måske en ældre og lidt mere intellektuel del af befolkningen. Og det er jo så med et kristen fokus, ligger i navnet. Og det her leder faktisk et godt eksempel på, fordi det er et nationalt dagblad, der udgives over hele landet. Men det her det er en forholdsvis lille sag, om ikke særlig mange penge set på landsplan. Og alligevel så er det emne om lederen, altså det er 100.000 kroner, og det er kun en del af de 100.000 kroner, der er gået til det her clairvoyance. Så det siger noget om, hvor vigtigt det er for Kristeligt Dagblad. Og det er svært at forestille sig, at sådan en sag blev bragt i et andet nationalt dagblad. Og det siger noget om, hvor tungt det ligger om sinde. Altså du kan ikke forestille dig, at Berlingske har en leder om en del af 100.000 kroner i IKAST Kommune. Men der har faktisk været et efterspil på det her. Ja, der var faktisk så stor protest imod det her projekt, at det slet ikke blev gennemført. Altså man kan simpelthen se, du siger altså her, kan man se mediernes magt og mediernes påvirkning, fordi at efter at det er blevet bragt i Kristeligt Dagblad, blev det bragt i andre aviser, og det fik så byrådsmedlemmerne til at lukke ned for det her. Og det har så været nogle, vi har så læst nogle reaktioner, og der har været nogle clairvoyante derude, og selvfølgelig nogle af de her kritiseret det, og egentlig sagt, at det måske kun var 4.000 kroner, der gik til det her, hvor resten af pengene gik til noget af det andet kunst, noget selve kunsten.